Her på Frederiksborg Gymnasium HF, der har vi mange specielle traditioner, som der er særlige, specielt for vores skole her. Der er vores egen musical, som vi laver hvert år. Der er vores gymnasiefester, der hedder CU, vores caféaften, der hedder Q. Der er idrætsevent for alle tre årgange, hvor første gen de laver studiestartsløb, anden gen de laver gymnastik, og tredje gen de laver boldspil. Vi har fanekrav, som der er noget, hvor tredje gen stiller nogle specielle krav til anden gen hvert år. Så der er mange traditioner, som der er helt specielt for den her skole. Altså morgensamlingen på Frederiksborg Gymnasium HF er kort fortalt en chance for elever til at forstå, at skolen er mere end bare deres klasse. Det er et kæmpe fællesskab med alle mulige sjove mennesker med forskellige interesser, der mødes på kryds og tværs. Så synger vi, det er også ret. Og så hører man jo om livet på skolen, altså de vigtige informationer bliver også givet der. Så der er også den del af det, der er givet. Vi holder diskoteksfester, den kalder vi for CU. Det foregår faktisk herinde, og I kan se diskokuglen lige deroppe. Og det kører cirka en gang om måneden. Og så holder vi også caféarrangementer. Det er sådan lidt mere stille og roligt. Det foregår nede i kantinen her nedenunder. Og der kan man for eksempel have brætspilsaftener, der kan være debataftener, der kan være mange andre sociale arrangementer, hvor der så bare kan komme, og man kan diskutere et eller andet og drikke en solvand. Så er der galafest en gang om året. Det er der, hvor hele gymnasiet traditionsriges fest med rangé og det hele. Og der er rigtig orkester og alt muligt, og der danser vi Sønderborg dobbeltkvadrille og går indmars også og danser selvfølgelig rangé. Her på FG, der har man, fordi vi er et almen gymnasium, har vi mulighed for at vælge en bred vifte af studieretninger. Her på Frederiksborg Gymnasium, der er samfundsfag faget, der beskæftiger sig med samfundet omkring os. Og det handler om, at vi skal forstå, hvordan samfundet påvirker os i det nære, i familien, det lokalsamfund, vi bor i, sådan rent politisk, på landsplan, men også i sådan internationale politiske sammenhæng. Vi vil rigtig gerne her på stedet have samfundet ind i skolen og skolen ud i samfundet. Vi skulle jo gerne ruste eleverne til at blive aktive medborgere, der ved, hvad det er for nogle udfordringer og nogle problemstillinger, man møder i det rigtige liv efter gymnasiet. På Frederiksborg Gymnasium, der udbyder vi en række sprog. Vi har engelsk, tysk, fransk og spansk og latin. De sprog, dem kan man vælge på forskellige niveauer. Og alle skal naturligvis have engelsk. Og så skal man vælge mellem et andet fremmedsprog, som man enten kan tage som et fortsættersprog eller som et begyndersprog. Altså i undervisningen, så er der jo selvfølgelig dels noget med, at man skal lære et sprog, og det gør man dels gennem at læse ting og at lege og lave sjove sprogøvelser. Men man skal også smage på sådan en bred vifte af forskellige kulturprodukter. Det vil sige, at vi ser film, og vi læser alverdens tekster. Det kan både være digte og noveller og avisartikler og politiske taler og alverdens ting og sager. Og vi prøver også at producere nogle af de der ting selv. Vi forventer, at eleverne, der starter her på Frederiksborg Gymnasium, har en interesse eller godt kan lide bare faget biologi for eksempel og faget fysikkemi fra folkeskolen af. Og vi forventer også, at dem, der starter på bioteknologi, har en eller anden idé om, at naturvidenskab faktisk er det, som er deres interessepunkt, når de starter. Vi gør en del ud af at møde de nye elever der, hvor de er. Det vil sige, at der er nogle elever, der skal have lidt ekstra hjælp. De har måske været på efterskole i års tid og har ikke brugt så meget tid på matematikken, så skal de lige have et brush-up lige kunne huske, hvad det er, man skal kunne i forskellige ting. Og så er der nogen, der skal have nogle ekstra udfordringer. Og vi prøver at møde eleverne der, hvor de er, og også hjælpe dem på vej, sådan så at vi får en ordentlig start. Skolen har jo to musikklasser, som har musik A, men udover det, så er der også mulighed for at deltage i frivillige musikaktiviteter efter skole. Der er både big band og kor. Og der er også minimusikskolen, hvor dygtige elever underviser andre elever i instrumenter. Og der er sådan noget som musical, både big bandet og koret med. Og der er også skuespillere og statister og scenemænd og lydmænd og lysmænd og det hele. Og det er en musical, som vi skriver selv.
Og så spiller vi den en gang om året, hvor resten af dem, der ligesom ikke er med, kan komme og se, og ens forældre og folk udefra kan få lov til at komme og se. Så musiklivet kommer rigtig meget til udtryk i, her på FG, og der er plads til både at være rigtig stjernedygtig til musik, men der er også plads til at være nybegynder. Lige nu så er vi på musikweekend med Big Band og koret. Vi var op til i hvert fald efterårskoncerten i PT, ikke? Ja. Så vil vi også ud og spille nogle koncerter på folkeskoler i hele året. Hvor vi på en måde introducerer dem til, okay, det her det kan blive det sociale liv, eller sociale... Musikliv i hvert fald ja, på FG, ja. Hvis du starter der. Jamen, udover musik, så er der også kreative fag, som man skal vælge på enten C- eller B-niveau. Og det er billedkunst og design og arkitektur, og så er der mediefag og drama, som man kan vælge imellem. Så der er lidt til enhver kreativ sjæl, hvis det ikke lige er musik, man kan lide at være kreativ indenfor. Skolen har også andre diverse talentprogrammer for elever, som der er specielt gode til noget. Der er eliteidrætsudøvere, der er også Akademiet for Talentfulde Unge, der egentlig bare er for kloge hoveder. Og så er der også diverse konkurrencer for, i enten sprog, eller matematik eller naturvidenskab, som man kan deltage i. På Frederiksborg Gymnasium der er alle lærerne uddannet inden for det fag, de underviser i, og det afspejler sig tydeligt i undervisningen. Og man kan virkelig mærke, at de brænder for det igennem de ting, de lærer os. Så når vi eksempelvis måske selv har valgt et emne, eller når de kommer med et emne til os, så kan man også mærke på den måde, undervisningen foregår på, at de ved ting om dem, som man kun ved, hvis man selv går op i det. Og det kommer også til udtryk på den måde, vi arbejder med tingene, når vi skal analysere og fortolke eller nogle andre ting. I vores fag der har vi mulighed for at komme på udvekslingsrejser eller studieture inden for de fag, som vi har valgt på højniveau. Og det betyder, at os sammen med lærerne kan forberede nogle bestemte ting, vi kan lave inde i de forskellige fag. Og det er med til at motivere eleverne, og da det gør undervisningen mere alsidig og spændende på den måde. Jamen, her på FG der tager vi på nogle forskellige udehusaktiviteter og ekskursioner. Der er både dem, der strækker sig over flere dage, som oftest er din studietur, og den kan oftest passe med din studieretning. Så hvis du har engelsk på højt niveau, kan det være, at du kommer til England, eller hvis du har naturfaglig retning, så kan det være, at du tager ting og lærer noget om vinbrygning osv. Derudover er der også bare enkelte endagsture for at komme lidt ud af huset. Det kan fx være på Forsvarsakademiet på Svanemøllen, der har vi været med nogle samfundsfagsklasser, men det kan også være dit valgfag, som fx billedkunst, hvor det kan være, at I tager til Louisiana og ser på et museum. Skolens motto det er plads til forskellighed, plads til dig. Og det kommer til udtryk ved, at der er en generel holdning her på stedet om, at der er plads til alle, og vi er glade for mangfoldighed og sørger for, at der er noget for alle elever her på skolen. Kan du give nogle eksempler på nogle elevklubber her på skolen? Ja. Der er for eksempel Grøn Fløj, som der er skolens klimaklub, der laver klimademonstrationer. Den lune læsehule, der mødes en gang om måneden og læser en bog og snakker og hygger om det. Vi har en strikkeklub. Alle slags folk kan være med. Klar? Ja. Perfekt. Hvis I skulle beskrive FG med et ord, hvad ville I så sige? Jamen, det vil være en fest. Altså, en stor fest, det er hvad det er på ja, FG. Det fandme bare fedt. Jeg tror fedt. Ja. Hvornår er I stoltest af at være FG'er? Altså, når man ruller ind om morgenen, man ser morgendisen, man ser FG's logo, man bliver helt varm ind i hjertet. Fra Trækårdsøen selvfølgelig. Fra Trækårdsøen selvfølgelig, ja. På sin cykel der. Ja, præcis. Altså, hvad med dig? Jamen, det er lidt det samme. Altså, man bliver bare sådan, hvad skal man sige... Man bliver bare så glad. Altså, man er bare sådan forelsket i det her sted. Altså. Og lige går ind og hilser på Anders Krogsø om morgenen. Ja, selvfølgelig. Ja, en lille kys på kinden. Lille kys på kinden. Ja, præcis. Det sætter pris på. Tak for de gode svar, og fortsæt det fine arbejde. Selvfølgelig.